stepping sideways, always sideways to some other night. I'm stepping sideways, always sideways to where the stars are shining bright. And here I came 20 years ago to consolidate my pride. Undskyld. Peter Wørmer, drabsafdelingen. Forskrækker jeg dig? Nej. Du er ny her? Ja. Jurastuderende. Ja. Jeg havde også det her job, da jeg var i din alder. Det her? Jeg ved ikke, hvad man er, men der er noget ved det. Louis Payne. Fotograferet i 1865. Sidder i dødscellen og venter. Sådan en kunne jeg godt bruge lige nu. En dødscelle? Nej, en morder. Er der sket et nyt? Vi får en bragt ind om lidt. Det må være lige på trapperne. Det her synes jeg er et af de svære steder. Har du været derinde? Nej. Få det heller overstået. Se, hvad det er. Du er nysgerrig. Få det ud af kroppen. Ellers fantaserer du bare. Kom nu. Jeg holder skansen. Er du okay? For pokker. Det er kun fed. Man forstår pludselig, hvad det vil sige at være i live. Ikke sandt? Så det ellers på tv? Nå, var det overbevisende? Ah, det tror jeg. Er I tæt på ham? Nej, han er for snedig. Hvordan ved I, det er den samme? Er vi fortrolige? Det er vi vist. Han har en signatur. Signatur? Han skalperer dem. Børsten, hvordan har vi det? Jeg tror, hun holder op med at ryge, du. Din kollega Rolf, den nye nattevagt. Hvad hedder du? Martin. Martin Borg. Hvad er du det, Rolf? Det er vores unge ven, Martin Borg. Jeg kan ikke lide det. Det var faktisk ikke så slemt. Hvorfor kiggede du med? Det skulle man da tro, han ikke måtte. Jeg arbejder der jo. Hvordan ved man, det er den samme? Det er vi bare nogen, der ved. Hvad skal det sige? Ikke noget. Jeg har tavshedspligt. Ej, hold da op. Jeg er helt ærlig, jeg må faktisk ikke. Jeg er din kæreste. Men jeg kan ikke. Desuden så vil du ikke bryde dig om at høre det. Kæft, hvor er du irriterende.
fævne? Ja, det er nattevagten nede for 03. Alarmen er gået i gang. Alarmen. Ja. Alarmen nede for kølerummet. Det må du klare selv. Løn er først om en time. Jamen, hvad skal jeg? Så må du gå ned og tjekke fejl. Ja, nu hvis der ikke er nogen fejl. Bare rolig. Det er det. Sindssyg, mand. Du hamrende sindssyg, mand. Hvad fanden laver du, mand? Undskyld for helvede, tag det nu roligt. Hvad fanden bilder du dig ind? For kæft, man, jeg kunne ikke lade være. For kæft, mig fryser. Jeg troede, jeg skulle dø. Hvad laver du? Hold kæft, mand. Fy for helvede, hvor er ulækkert. Hvor helvede er du kommet ind? Døren er ikke smækket. Så sidder du her med hovedet gravet ned i bøger og rock og rull. Jeg stod og glodede på dig i 5 minutter, mand. Gav mig sgu et hjerteslag. Mm-hmm.